Som du kan se her, så har vi fået sat nogle væglæder op, som erstatning for de gamle, der var her. De gamle, der var her, de var i så dårlig stand, at dem kunne vi ikke bruge igen. Det kunne vi derimod op imellem loftbjælkerne heroppe. Der kan du se, at der sidder de gamle loftlæder, som formentlig stammer helt fra midten af 1700-tallet, da den ældste del af huset blev opført. Det er altså den del, vi står i nu. Og de har været pillet ned af en dansk konservator og blevet sat i stand, og så sat op igen på det sted, som altså på deres historiske sted. Og det var jeg rigtig, rigtig spændt på at se, fordi jeg havde jo set sådan, sidst jeg var heroppe, så nogenlunde, hvordan de så ud, men hvordan de ville se ud, når de var sat i stand, det var jeg meget spændt på. Og jeg synes faktisk, de er rigtig, rigtig flotte. De står sådan meget rustikke, kan man sige, og jo bærer jo præg af, at de er rigtig, rigtig gamle. Men de fortæller jo også noget om husets historie, altså et historisk vidnesbyrd. Og jeg har besluttet nu, at de får lov til at sidde fremme, som det er her. Vi dækker det ikke over med noget nyt lærred. De udfordringer, vi så har nu, det er, at så skal vi jo finde nogle farver her på væggene, på de nye væglærreder, som matcher den farve, der er oppe altså på de gamle loftlærreder. Og det skal ikke nødvendigvis være nøjagtigt den samme farve, fordi hvis man kigger nøjere efter på de loftlærreder her, så kan man faktisk se, at der er både grønne, og så er der lidt blålige farver, sådan petroleumsblå og så videre, og lidt sådan lidt brunlige farver, sådan olivenfarver, ikke? Altså det er fuldstændig sådan blandet ind i hinanden. Og det er jo ikke en farve, som man kan ramme, så man prøver at ramme noget, som ligesom samler det udtryk og den valør, der ligger i den farve. Og det er det, vi skal prøve at finde ud af på væggene hernede, og det er ret svært. Nej, altså det er her, altså. Hvad er det deroppe? Der er ikke noget derinde. Jo, så går det lyser, ikke? Det er meget mere over i det der, der er slet tvivl om. De gamle loftlader her, de er jo virkelig, det er jo meget tæt vævet lærred. Og alligevel så er der groft i det, og de har det der, det er jo gamle sejl, der er syet sammen på kryds og tværs, med store sten, som vi kan se. Nogle steder har der været huller igennem til, hvor man har kunnet trække tovværk igennem. Det er fantastisk jo, ikke? De nye lærere, de har jo ikke, hvad kan man sige, den historiske fortælling på samme måde. Så det er en udfordring at få de to ting til at spille sammen. Ja, jeg har nemlig stillet dem sådan.